God aften, Roskilde. En ildsjælspris, den har vi glædet os til at give. Ildsjælsprisen, den har vi valgt at tage med her i aften for 8. gang. Fordi uden ildsjæle, så kunne vi heller ikke fejre alle medaljerne i aften. Prisen, den gives nemlig til en ildsjæl fra idrættens verden, som er hjælpsom, som altid inspirerende for sine omgivelser, hvor der virkelig brænder ild i øjnene, og som man kan mærke i omgivelserne. Da jeg læste den her indstilling, så blev selv jeg ganske forpustet. I skal gætte, hvem det er, ud fra de forskellige ledetråde, der er. Jeg er sikker på, I kan. Det er en mand, der formår at samle masser af mennesker på baggrund af gnist, gejst og gå på mod. Han er en rollemodel for den aktive foreningsmand. Han dyrker motion, både som bruger og som motionist i klubbens eget motionscenter. Han giver en kæmpe hånd til diverse medaljereceptioner, sponsorarrangementer. Han kan alt det praktiske. Maler, tømmer og murer, lægger fliser, slår græs, fælder træer. Men prisen følger der så også lige 7 timers arbejde i min have. Han har modtaget sølvovnen gennem rigtig mange år, for at have rodet mere end 750 km på en sæson. Han har været aktiv medlem for sin egen klub i over 50 år. Han er en værdig repræsentant for den store gruppe af meget aktive ældre, som Roskilde Roklub ikke ville kunne eller ville undvære. Mine damer og herrer, Preben Hansen, Roskilde Roklub. Ja, jeg vil gerne sige tak for den hæder der, og uden at sige for mig, så tror jeg, at formanden for Roskilde Roklub har været inde i billedet, plus den øvrige bestyrelse. Og det siger jeg selvfølgelig tak til. Og prisen, ja, ildsjælen, så tror du pokker, at jeg går under navnet for nogle af medlemmerne. Ild i røven Hansen. Og det passer jo så meget godt, at jeg har fået den. Og så endnu en gang tak til Danske Bank.